hedder Anders Kühnau, er Socialdemokraternes politiske ordfører i Regionsrådet. Jeg har siddet i Regionsrådet i 8 år og håber at få lov til at få 4 år mere, hvis jeg får din stemme på tirsdag. Jeg vil meget gerne fortsætte med at arbejde for, at vi har nogle meget stærke hospitaler i Region Midtjylland. Vi har Danmarks bedste hospitaler i dag, og det bedste af dem ligger i Skejby. Vi har også det bedste psykiatriske hospital, som ligger i Risskov. For mig er det vigtigt, at vi i hele regionen har stærke hospitaler, så du kan få den bedste behandling, hvis du skulle gå hen og blive syg. I Horsens har vi eksempelvis et godt regionshospital, men vi skal have det udvidet med 800 millioner kroner i det næste år, for at vi også fortsat har et stærkt hospital i Horsens. Det vil jeg gerne stille mig i spidsen for, at vi fortsætter det arbejde med at udvikle vores regionshospitaler, så vi har det bedste sundhedsvæsen i Region Midtjylland. Så hvis du er socialdemokrat, så stem på Anders Kühnau til regionsrådsvalget den 19. november, så håber jeg på at kunne fortsætte 4 år mere. Tak for det.